Jeg tror, han har styr på det. Jeg laver jo aftensmad. Jeg har fået en gave, som står her. Aftensmad, som vi skal have i dag. Linsedaller med lun kartoffelsalat. Det lyder lækkert. Okay, det ser ud som om, det tager virkelig kort tid at lave. Når vi får linsedaller og kartoffelsalat og sådan noget, så tror Jens jo, det har taget lang tid. Og ikke nogen, der behøver at vide, at det tager 10 minutter at lave. Så har jeg købt ind. Der er mad klokken 18. Der skal være mad klokken 6. Klokken er 5. Det giver mig 50 minutter. Næltid. Upti. Så er der kødfri mad. Yes. Jeg glæder mig til at komme i gang med maden. Og det lyder sindssygt lækkert. Men mit køkken, som jeg skal lave maden i, lyder jo ingen ære respekt til den her måltidskasse. Jeg glæder mig sindssygt meget til at få køkken. Jens, han er ovenpå sammen med pigerne. Så nu stiller jeg bare lige lidt op, som om det er det, jeg har gang i. Og så tror jeg lige, jeg vil prøve noget af det der næltid der. Det her, det er faktisk virkelig dejligt. Så skal det bare lige tørre. Jeg tror, han har styr på det. Jeg laver jo aftensmad, så jeg kan jo ikke bare lige træde til. Og så er det her, der er genialt. At den måde, at ens mad bliver holdt køligt på vej fra køkkenet og herhjem. Det er med frossen postevand, og så er det simpelthen så dejligt. At få noget plastik, som er bionedbrydeligt. Jeg synes der også, det er sådan lidt, det der lidt tankevækkende, fordi hvis det her mad kan komme i noget plastik, som ikke er plastik, så forstår jeg ikke helt alle de der argumenter nede i supermarkedet for, hvorfor det skal være i plastik. Hvorfor kan det ikke bare være i sådan noget her? Velkommen til TV-køkkenet. Vi kører på her ude i det lille intimistiske køkken. Vi kan tage mad. Der er det nu. Der er nogen, der siger, at det kun tager 10 minutter. Så skal jeg lige tjekke, at det kun tager 10 minutter. Sådan, ikke? Nu bliver jeg helt stresset. Forvarm ovnen, hak persille og læg det til side. Vi har gæster i dag, så jeg tænker mig at lave både dag 2 og dag 3, så det bliver sådan giga vegetarisk tapas. Vi har skåret kartofler. Vi kan se, så at bordhøjden er helt perfekt her. Vent det min smule olie. Ind med dig. Form linsefarsen til Della. Måske skulle jeg have læst opskriften i stedet for at læse Dame-magasinet. Så kunne det være, at jeg havde været lidt mere forberedt i forhold til sådan... Det kører nu. Der er hakket kartofler, så har jeg hakket dild. Vi kan se den små bobler. Vandet går næsten. Startmål. På med ærter. Se, nu begynder det at syge. Det var meget rart på en eller anden måde. Så gør man sådan her. Så gik tiden. Og jeg vil sige, at der er ikke helt mad endnu. Du bare ikke lige have taget alt det der næltid, vel? Jeg tror faktisk, det gengæld, vi er der lige om lidt. 3 minutter, til vi skal spise. Jeg har sagt det før, nu tør jeg godt sige det. Det der, og den der. Jeg synes, det så godt ud. Jeg har måske lige mast de der deller lidt meget, ikke? Men jeg synes, det dufter godt, og jeg er sindssygt sulten. Vi skal spise. Så er der lavet 2 dages simple feast. Da. Det er vildt lækkert. Jeg tager lige nogle billeder, ikke? Så blev jeg færdig med at spise. Det var sindssygt lækkert. Jeg var vildt god til at lade noget. Så mange har simpelthen fisk bare et enkelt feature i deres måltidskasse. De kunne have lavet en eller anden, der kunne komme med ud og tage op af sådan. Så har vi spist aftensmad, og det smager super. Og nu tror jeg, jeg vil melde mig på putteholdet, fordi jeg synes måske, at jeg lige skylder lidt på børnepasningskontoen her.